Så er vi her. Så er vi her. Englando. Lando. Ja, men Joachim. Ja, hvad så, bro? hvad så, Kan du til dem, der ikke lige kender dig, bare lige give sådan en kort? Hvem er du? Jamen, øh... jeg hedder Joachim, som mm. du lige har sagt. Koster navn Englando. Med i gruppen Ude af Kontrol. Um, ja, og så er jeg glad for Iskar Sådan, mm. det skal man. Mm. Og øh, da vi, vi, ringede lige sammen, da jeg skrev til dig, hey, kunne du ikke tænke dig at være med? Og så ringede vi lige sammen, og det første, du sagde, det var, ja, det er det om stoffer? Ja. Det er det første, du siger. <laughs> ja. Hvorfor det? Det er bare sådan, det er sådan, det er fordi, det er jo sådan et kontroversielt emne, som vi har tiltrukket meget, både positiv mm. og negativ opmærksomhed på, ikke? Ja. Så det er altid noget, mange gamle taler om. Ja. Og øh, ja, det er jo egentlig også fint nok i sig selv på en eller anden måde, men øh, det er også fedt ligesom at kunne tale om noget andet. Altså sådan at, hvad skal jeg sige det? Vi er mere end det. Ja, ja. Ikke? Det er faktisk bare det, jeg vil sige, tror jeg. Ja. Vi, vi er mere end det bliver, bliver tit, føler du tit i dig, bliver låst i det? at det er kun det folk? De tænker kun, Nå, okay, det er dem, fordi I laver, du ved, opad, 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 eller... Um, nej, ikke kun. Okay. Men, men, alligevel meget. Ikke? Altså, jeg ved, hardcore-fans selvfølgelig, de har den brede vifte, men sådan, hvis medierne de, de, tager ind, og så siger de, okay, det at okay, vi skal have drengen ind, og de er sikkert fuldstændig ustyrlige. Yeah. og du ved, de er helt blæst på kokain, når de kommer og sådan noget. ja, yeah, det her, de der forventninger der ja. fra folk har vi oplevet mange gange. Ja, ja, ja. Ikke? Og det er jo mest folk ude i periferien, der sådan... Mm. Men der er ikke noget at sige til, at det er det, der ligesom... Hvis ikke de følger med, at det er det, der har fanget deres attention på en eller anden måde. Nej. Men øhm... ja, men det er jo også vildt, så, så, så stort det er blevet. Altså, det er jo stukket helt dag. Hvornår sådan, følte du, okay, nu kan du mærke, nu begynder det at tage fart, det her? Det ved jeg ikke. Okay. Nej, fordi jeg, der er ikke, en, jeg føler ikke, der er sådan et tidspunkt, hvor at vi har smidt noget ud, eller gjort noget, hvor mm. at det sådan lige pludselig øh, stak af. Øh, for eksempel for dig, der gik det jo rigtig mm. stærkt. Lige ja. pludselig var det ene til det andet. Men øh, med os, der føler jeg mere, at det er sådan... Step by step ja, ja, ja. Så der er mange gange under vores øh, karriere Hvor vi har tænkt, nu piker vi ja, ja, ja. Og det gjorde vi bare slet ikke Fordi jeg, der blev bare ved med at ja. være headrooming Til ligesom at bare peak og peak og peak ja. øhm, Så det er svært at sige Altså, hvornår? Jamen det ved jeg ikke Var Nej. det da vi fik vores første klubjobs? Var det da vi fik vores første festivaler? Mm. Var det den første gang vi var i uh, Godmorgen TV? Mm. Altså, var det da vi spillede i Tivoli? Altså var det Smukfest? Jeg ved det ikke mm. Det er jo sådan det kommet løbende jeg vil bare sige, jeg var til Smukfest, og jeg var set jeg to gange på Smukfest. Ja ja, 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 ja. Jeg, så, jeg har set jeg to gange på Smukfest. Første gang, der var det nede det der lille telt, øh, inden lige en corona lukkede. Åh, oh, ja. ja. Jeg kan huske, hvad det hedder. Jeg glemmer også altid ja, sådan noget. det er også lige meget. Men lille telt, og der var ikke helt pakket. Og jeg kan huske, at vi grinede, for der gik altså en fyr i barkasse... 130 kilo, helt tons, ikke? Og han havde bare propile som t ikke? Og man ja. tænkte bare, jeg skal ikke have en kontakt med ham der, fordi så ryger <laughs> du ud gulvet, ikke? Øhm, til, til, til sidste år her, hvor, altså... Jeg, jeg sagde, det her... Stjernescenen? Ja, ja, jeg sagde, ja. det her, det skal vi overse, det bliver sindssygt. Og altså, crowded, det var bare så alsidigt. Lidt ligesom med mig, så, så er der mange, der siger, det er også kun unge mennesker, der følger dig, hvor, hvor jeg kan se på min profil, at der er faktisk ret mange i alderen plus 30, som også følger med. Altså det er på blevet... dine data og sådan noget? Ja, ja på ja. ikke? Okay? Og på jeres, var det bare tydeligt at se, at I rammer bare så bredt. Ja, der stod damer på 50 år, der bare surkoker i dråbeholdet! Altså, det var så fedt. Der var så fedt. energi. vil lige have den der. Øh, de um, skal lige give slip Ja, ja. På alt, hvad de kender til. Ja. Til hverdagen, og så bare ind i det her. Hvad jeg, meget åbne univers, hvor man bare kan skride den helt ud. Ja, ja, og det er også bare, er også bare sådan en, for mig i hvert fald, jeg er hip-hop to the bone, ikke? Mm -hmm. men du kan ikke ramme noget sådan, når du, er, når du er kørende, så nytter det ikke noget. Du ved, det er den der stille, hvor det kun er lyrikken, der bærer det. I har bare et univers, som formår at bare få det til at stikke hele dag, og, og folk bliver forarvet måske til at starte med, og så er de bare sådan, okay, fuck, en energi, der er her, det er alt for fedt, det her. Fedt, du siger ja. det, fordi vi vi har, meget, vi har haft den der øh, filosofi med, at efter forarvelsen, så kommer forelskelsen, mm. fordi det er sådan, øh, det er fedt, det der med at forarve folk, fordi ja. det, er sådan, det, det, det skaber ligesom opmærksomheden, og så mm. hvis man har mere at byde på, hvilket ja. vi har, så får det lov til også at få noget og opmærksomhed. Ja, ja, ja. Men det er også fordi, det er, også bare, det er nemlig også bare den der stem, alle kan lide glade dage, og jeres musik er bare glade dage. Altså, det du er ved, bare glade dage. Ja. Det er bare ikke at give en fuck. Og så ja, ja, ja. Bare, ja. Og samtidig er der også dybde i, ikke? Altså, synes jeg, når nogle numre får os en enorm dybde, som ja, som man, I måske ikke får den samme credibility for, fordi I laver så meget af det andet. Ja, så bliver ja det, det gør vi heldigvis, øh, blandt vores øh, fans og vores mm. lyttere Ja, ja, ja. <coughs> Sorry. Altså, det får vi fordi, at... Vi har jo lavet tracks, der også handler om ligesom det, der mere føles sig velsignet, mm. og det, kan ikke, det er ikke på grund af, på grund af penge eller noget, mm. eller øhm, en sang, der ikke give op, som, mm. ja, det gi giver sig selv, man skal ja. ikke give op. Ja. Øhm, flere forskellige tracks har vi lavet, hvor vi øh, taler lidt med vores, med en anden side af os selv, mm. og øh, det er mega fedt, at, at vores lytter også har catchet op på den, fordi der er rigtig mange, der har skrevet til os, hvordan vi ligesom har hjulpet ja. dem igennem ting og sager med, med de her tekster og sådan noget. Mm. Ikke? Og det er jo også essensen af at lave musik, blandt andet. Altså det, det er sådan, at man kan lave noget, hvor man bare siger, fuck det hele, og bare kog for mm. og bare den helt ud, men vi samtidig også kan lave noget andet, hvor vi også har lov og plads og tid til at være følsomme, mm. fordi det er vi også at er det, er det overraskende, hvor mange mennesker som tager det man siger ind altså som jeg forstår mener det du selv siger vi mm. påvirker lige pludselig en en mængde af mennesker ja. som ser op til en og hvad, du kunne se da vi kom ind her ja. øh, ham der skulle se ned, han var bare sådan altså hans øjenlys bare ja, wow ja men jeg, jeg elsker fan. det ja, men jeg, jeg er kæmpe fan. Jeg, men Det er fucking fedt, <laughs> ja. jeg elsker det og det er bare kærlighed mm. right back at you fordi mm. det ja det er bare en dejlig følelse som jeg ja. også sagde så dag startede ja, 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 ja. så vi får noget god energi ja men men har, har, får du det altså sådan er at, at det overvældende, det der med, hvor mange man rører Altså, det, lige pludselig er man... Altså, kontrasten, du ved, jeg kan godt se. Så spiller man smukfest. Jeg ved ikke, hvad der, der har været. 30 40000 mennesker. Der er mange mennesker. Ja, det var der. Ja. Til, så står man, du ved... Hvidovre, hvor er du, du er fra? Jamen, øh, jeg er lidt rundt omkring. Okay, du får ja, lidt rundt omkring. Ja, ja. Okay. Men, øh, hvad hedder det? Så står man derhjemme, og så er det bare... Ja. Wow. Okay, så står man så bare ja. wow, okay, nede i og handler? Ja, altså, det er en syg kontrast, ikke? Jo, det er det. Det er rigtigt nok. Var, var det dig, der der talte om den kontrast i øh, en anden podcast, der mm. har jeg eller har jeg set det et andet sted, men ja, det er mm. rigtigt det der med at Jamen, det, det tror jeg faktisk det, jeg tror du talte med mm. Mas. Var det Mas? Ja, ja, var det, ja. var det Mas, du talte med om? Mm. Eller, eller var det øh, hvad hedder det Jørson Jakob? Det kan også godt være, ja, ja det ja. kan også godt være, ja. Jeg så lige ja. uh, både dit afsnit her, ja. og fedt, og så også lige det med Jakob, fordi ja. vi har også lavet et afsnit med ham, ja, ja, ja. Uh, hvor vi konkurrerer med noget mad og sådan noget, det er ret grinerende. Mm. Uh, men jo, det er det, det er jo altså, det er også sjovt, at jeg har lagt mærke til, at der, jeg kan møde mennesker eller typer i, øhm, lad os bare sige netto, mm. som slet ikke altså, hilser eller sådan, kigger rigtig meget, men hvis nu at de mødt mig, Øh, på godgreden i godt er skadet, mens ja. de er stive eller sådan noget. og så vil ja. deres øh, adfærd være helt ja, anderledes, ikke? så kommer det hele ud. Ja, ja, ja. Og når man så ved dem dagen efter, så er det, så er det sådan så er de sådan, så åbner de sig ikke op. Ja, ja, ja. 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 Um, det er den klassiske det gør det også med mig. Starter ingen, altså der er nogen der kommer hen fem øl inden, så er det bare øh superliga <laughs> Æh, Lad os se hvad det kan. Du ved, de ja. køre, ikke? det er meget griner, men også nogle gange kan det også godt være ekstremt overvældende, synes jeg ja. at være så meget midtpunkt og mm. hele tiden folk kigger. Ja. Ja. Ja, så jeg tænker bare, øhm, da, da I starter, det er jo, altså, det der med at starte med at lave noget musik, som var enormt energisk, til at nå til et punkt, hvor I også laver musik, som bare virkelig, altså, rør og rykker mennesker, som du snakker om. Hva? Hva? Prøv at forklare lidt om det, hvordan, altså... Det har vi jo egentlig altid gjort. Okay. Øhm, det tog bare ikke fat. Nej. Altså, vi havde lavet gamle tracks, og jeg kan også godt forstå, når jeg hører nogle af dem nu, hvorfor... Er det... <laughs> sådan er det jo. Ja, sådan er det. Hvorfor det ikke tog fat, men... Øhm, så det er jo egentlig noget, vi altid har gjort. Altså, vi har altid øh... Jeg øh, haft den her anden side, mm. øh, og jeg følte, at der, hvor der var et vendepunkt for det, det var vores sang Velsignet, mm. som vi lavede. Da den kom ud, folk tog bare super godt imod den, og det var sådan noget helt andet, end hvad vi plejer at lave. Ja. Øh, men efter det, så åbnede det ligesom døren for os til også at kunne lave det her. Det synes jeg er vildt dejligt, fordi man kan godt blive træt af at køre den samme ja, rille ja, ja. hele tiden. ikke? Og der er også mange, eller der er også en del, der, der skriver og laver noget, ligesom det gamle Ud af Kontrol mm -hmm. eller et eller andet. Men det er svært, fordi mm. vi udvikler os som mennesker, og vi ændrer os, og musikken ændrer sig. og Jeg kan ikke finde en, en, en fed, en artist i dag, der lyder som sig selv for 5-10 år nej, nej. siden. Yeah. Det kan man heller ikke. Altså jeg, nu bliver jeg sådan helt øh, klam med sådan et øh, citat, men, men jeg har det sådan lidt, øh, det der Batman-citat, øh, øh, you either die the hero or live long enough to become the villain. Altså enten så elsker folk det, man laver, og så øh, synes de, at man skal blive ved med at lave det, og så er halvdelen synes, at man skal udvikle sig, og mm. den anden halvdel synes, at man skal blive fast, så man kommer aldrig til at tilfredsstille nogen i det ja. der. Så jeg tror egentlig, med mig selv også har jeg fundet ud af, det handler bare om at hvad synes jeg er fedt? Og så må folk elske det, fordi det, det, er en helt anden energi, man kommer ud med, når man bare selv synes, at det her det er det fedeste. Præcis. Fordi I har jo også været på noget af en rejse fra at være tre unge drenge til at familiefædre og koner og noget ja, det, ved, altså, det, der, det er måske ikke lige så meget kokain af et røvhul mere, som det var dengang, det mm, vel? så nu er lige pludselig meget mere øh, lag på. Skal man skal finde den der balance mm. med, hvordan altså, holder man det autentisk, ikke, ja, ja, ja. ikke bare sådan ud til men også for sig selv, 100%. fordi at du, der er jo sådan, der er sådan flere aspekter i det. Ja, um, ja, ja. Men ja, vildt nok. Vi startede jo bare med en lejlighed rådig mm. over hos, hos Balken, bare og lave alt det her musik, og det var jo egentlig bare. Hovedingrediensen er jo bare at have det sjovt, mm. ikke, og lave noget musik, vi synes, der er, der er fucking omkring ja, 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 ja. at lave. Uh, og det var så bare lige pludselig udviklet sig, uh, ja. og i mellemtiden vi er vi blevet ældre, og. Jeg havde lige fået en søn dengang, ja. øhm, men jeg var stadig ikke selv sådan voksen. Nej, du var, du var 19 eller noget? Jeg var 19 ja. år gammel, ja. Og nu har jeg fået en til, ja. øh, som er et år gammel. Okay. Ja, Så det, men det er jo vildt nok, og, og Munken fra bandet er den mest konfetricielle karakter ja. ja. øh, i bandet, og er også gået ind og blevet far nu, vi har lige været til barnedåb, ikke, og siddet <laughs> i kirken alle sammen, og Balken har også fået to knægte, ikke, ja. og... <clears throat> ja... Det er vildt, hvordan livet kan tage ja, ja. en regning. Hvor vildt kontra kontrast er det at stå på en eller anden scene, og så dagen efter, så skal man madpakke og i skolen-lagtigt. Ja. Altså, det... den er syg, er den ikke? Jo, den er syg. Den ja. er syg. Altså, jeg... jeg øh... Ja, jeg ved, hvad, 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 hvad hvad, ja, hvad var det de spørgsmål Hvad kontrasten var for at stå på en scene ja. og give den fuld gas, og bare fyre den af på en natklub til dagen efter, så skal man, du ved... når man skal vi lege med Lego? Hvad skal vi bygge for? Hvad skal der ske, du ved? Eller? Kontrasten er jo nogle gange helt overvældende. Det er sådan ja. noget, der gør, at jeg ikke kan sove om natten. Ja. Altså, jeg sådan, ja, Kender det, der er nogle mennesker, de kan finde ud af at lægge sig ned og bare sove? Mm. Og så er der nogen, de kan ikke lægge sig ned og sove. Mm. Jeg er den person, ikke? Okay. Og hvis jeg har været... Øh, i, i studiet og lave lavet en fed sang, eller hvis jeg har været til en festival, eller på klub, mm. eller øh, et eller andet, hvor der har været en masse indtryk. Mm. Så når jeg kommer hjem, så kan jeg ikke bare lægge mig til at sove. Altså, ja. Så skal jeg lige lande, og ja, ja, ja. det tager lige noget tid. Og, men jeg har heldigvis en rigtig støttende øh, wifi hjemme, ja. som der tager det last øh, det meste af gangene, fordi at mine arbejdstider er lidt skæve, og ja. sådan nogle ting. Ikke? Jo, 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 jo. Det men jeg har lige været, været alene hjemme med dem i en hel uge. Ja med to børn, og det er første gang, jeg har prøvet det. Ja. Altså, min første søn, han boede jeg ikke sammen med de første to år mm -hmm. af hans liv, og så ham også øh, kun jævnt mm. Så den der, øh, det der samliv med en baby, var øh, er, jeg er, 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 er helt grøn på. <laughs> det er en omvæltning. Og, altså, og jeg vil sige, at jeg fortryder det ikke, men det, er, øh, det er var første, og forhåbentlig også sidste gang, Mm. at jeg lige forløbig er sammen med to børn alene. Fordi ja, ja. det der med at have en baby under armen, der er totalt farsyg, ja, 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 ja. og bare skal have mad, og han er også syg hele tiden, ikke? og skal have medicin, og jeg skulle lave madpakker, som du siger, ja, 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 ja. og alt det der. Og der plejer, øh, hun hedder Jasmin, mm. der plejer Jasmin jo bare lige at være god til at hjælpe. Fordi vi ser os selv som, øh, som hvad hedder det, et partnerskab. Mm, altså, for det er jo sådan, vi, hun støtter mig der, hvor jeg har brug for det, og mm. jeg støtter hende der, hvor hun har brug for det. Ikke? Mm. Um, så der er rollerne sådan rimelig for det. Er det den samme, du har? Med. ja. Ah, okay. Ja, okay. nok. Ja. Så har I lige ventet 8 år. Otte år, ja. Så er der ja. noget af en efternyler, der kommer der. Ja, <laughs> det er, ja det Men det. måske også have brug for lige at ja, ja, det jo, er klart. Og, og, nu er det også den sidste. Ja, sådan har jeg det også. Ja. Vi har også jeg har en datter på et Hun er lige blevet over os. Ja. Altså, det er jo også bare... Jeg siger også, nu, nu gider jeg ikke mere fucking op om natten hele tiden. Nej. Og flaske og skifte blæ, og nu er det godt nok, mand. Ja. Altså. Vi, vi, vi elsker jer, Børn. Mm -hmm. ja, ja, Men det er det. Ja, ja. Slut. Ja, ja. Jeg siger også i en ny sang, og det er også sådan lidt groft. Øh, vi har en sang med, øh, med Anders Madison på ja. vores album, som der kommer her den 23. februar. Ikke? Og der siger jeg også, øh, husk p-pillen, jeg skal ikke have flere unger. <laughs> ja, altså, ja, ja, ja. For reals, jeg skal ikke have flere unger. Jamen, jeg forestiller mig også, dit liv og altså, kontrasten mellem at kunne jonglere bare midt, øh, er nok til, at altså, der er jo ikke sådan sådan arbejdstider. Indtil der lige pludselig er altså sådan lidt bro, ja nu laver jeg noget der, og så laver jeg lidt mm. weekend, og så gør jeg noget her, du ved. Ja. De er da endnu mere fucked, det er bare sådan øh, natklubber og øh, koncerter, og så øh, sover man vel også en del af dagen, og... Ja, det altså... det. Jeg synes, at jeg får jo ikke sådan super meget søvn, Ej. selvom jeg vågner sent på dagen, Ej. fordi jeg går sent i ikke? Mm. Jeg kan give dig et eksempel, som i går for eksempel, det var sådan, jeg ved ikke helt præcis, hvad dagen byder på. Jeg ved bare, at der skal ske nogle ting og sager, så jeg tager i studiet, ordner en skit sådan et, et lille ja, ja, mellemstykke, mellemstykke ja. som øh, jeg lige skulle lave færdigt mm. til, til albummet. Øh, så ordner vi lige den, og så Nå, der er lidt beat her og munken er i studio, og så begynder vi at mm. finde på et nyt koncept til en ny sang, og vi har lavet nogle memoer på telefonen, ja, ja, ja. og nu har vi ligesom den her sang, det brugte vi dagen på. Ikke? Okay. Så tager jeg hjem, kommer jeg hjem og henter min søn for en lejeaftale, og ja. tager hjem og spiser butter chicken, og, du og <laughs> øh, hygger med familien, og ja. så når klokken bliver omkring de der ni stykker. Så tog jeg ud igen og så tog jeg i studiet ja. øhm, til mit eget projekt og lavede en en ny sang igen okay. i går også og, okay. og okay. Så, så du du kører to projekter du du var også lige blevet signet på Æ, GL Music ja, ja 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 som sangskriver okay ja. og hvordan hvad, hva, sangskriver hvad det altså nu bare så skriver du til andre eller til forhåbentlig okay. ja ja det, det er det er jo egentlig både sådan jeg jeg er signet til GL Music som både som som sangskriver mm. men også som min soloartist mm. Men også som min tredjedel er ude af kontrol. Okay. Fordi at GL Music, de pitcher og sælger musik. Okay. Både til uh, tv-programmer, til film, til uh, udlandet. Uh, Asien uh, florerer det rigtig meget i. Okay. Så hvis jeg finder på et fedt koncept, okay. eller en fed topline, du ved det, hva'? Ja, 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 en ja, ja. fed topline, uh, en melodi hvis, henover. Ja, ja. ja. Okay. <laughs> Det når man synger melodi hen over beatet, som der ikke betyder noget, så kan man blive inspireret til at skrive teksten efter den melodi, okay. ikke? Øhm, alle de her ting, dem kan, dem, de kan udvikle sig til at blive pitchet til... Ja, lad os sige fucking Korea, ikke? Okay. Øh, det er jo selvfølgelig guldækket for mig at prøve at komme derover til. Ja. Men, øh, det har været gode penge i, eller hvad? Det kan der være. Okay. Det kan der være, men det, det kan godt tage flere år. Nøj, jeg har ikke travlt. Nej, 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 nej. Men du har jo vel også en eller anden form for base og en økonomi nu, som kan gøre, at du kan lege rundt og prøve en masse forskellige ting. Lige præcis. Ja. ja. Fedt. Øhm, men hvordan... Hvordan fungerer det at have soloprojekt ude af kontrol, og så også det her? Altså, hvordan navigerer du din tid til alt de her forskellige ting? <laughs> Jamen, det, det ved jeg ikke engang selv. Altså, Nej, det, hvad, det er hvad, bare... Øh, sømand. Ja. Sømand i eget skib, ud på havet, navigerer, ja, ja. og så må vi tage vejret. Så hvad er der, efter, hvad der som det Ja. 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 Øhm, der er nogle grundprincipper, jeg bare lige skal holde fast i. Mm. Og det er, hvad er det, der er første prioritet? Og hvad mm. er det, der er second priority? Ja, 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 ja. Ikke? Altså, og det, Første prioritet er jo selvfølgelig 100 ude af kontrol mm. og alt hvad vi laver og vi har gang i så mange vilde ting. Altså, ja. Det er fuldstændig sindssygt jo. Ja. Øh, med, i forbindelse med vores album og features og vi har vores tour her til marts, mm. øh, som lige er blevet udsolgt i Store Vega og Train. Det var fedt. Ja, nu mangler vi bare Odense til Aalborg, men det kommer. Ja, ja. Og så har vi, som sagt, vores album. Og øh, vi er i gang med at Vi er i gang til... Vi er i gang med sådan et nyt projekt. <laughs> Øh, til vores YouTube-kanal, ja. til min YouTube-kanal, Inga Længe Life, ja, ja, ja. hvor at vi optager sådan en miniserie, ja. øh, hvor vi har fået lavet duk nogle dukker af os selv. Ah, det så jeg godt lidt med. Ja. ja, ja jeg så med Jacob, der var også noget med Jacob. Ja, ja lige præcis, ja, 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 ja. vi har filmet os sammen, og vi har, filmet, vi har brugt nogle forskellige cameos, mm. men det er sådan hen over tre afsnit, mm. hvor de her dukker, de øh, holder øje med os op fra mm. rummet af, og synes, at vi er fucking kedelige. De synes bare, at det eneste, vi laver, det er bare det der album. De mm. synes slet ikke, vi fucker nok op. Mm. Så de her dukker, de kommer ned til jorden og... <laughs> Vi fucker alle vores bekendtskaber okay. op, fordi lad siger at du var med i serien, ja. og du mødte min dukke, mm. og min dukke sviner dig til, så ville det være mig, du var sur på. Okay. For du kan ikke se forskel. Nå, okay. okay. Ja. Det er ret sjovt. Det er et mega spændende, kreativt projekt. Vi har haft mange timer i mødelokalet for at prøve at det her til at ja. fungere, og vi har stabiliseret et fedt team op, som der skal... Hold strukturen ja. og overblikket, for ja, ja. det har vi ikke selv. Nej, nej, nej. Øhm, og det er nogle lange optagelsesdage, der ja. har været. Altså hold kæft, forventer man meget, når man er skuespiller. Ja, ja, ja. Første gang, vi skal agte også sådan lidt, og prøve ligesom at holde os til nogle pointers i nogle replikker, mm. som man, man skal sige og sådan noget. Ikke? Øh, og så du ved, oven i alt det, så ja, skal jeg så finde tid til at være far, og lave mit eget musik. Ja, ja. Og, øh, ja, og, jeg er også ved at blive hugget op med nogle sangskrivet sessions, hvor jeg skal ud og prøve at lave noget pitch Okay. Nogle sange, der skal pitches okay. Så det kan være, at på demon er det mig, der synger dem mm. Men det er ikke noget, jeg skal udgive Det er nogle andre, der skal okay. øh, udgive det ikke? Spændende ja. Men øh, det passer mig perfekt, at jeg har så meget at se ja, til Fordi ja. jeg har fucking krudt i røven Det kender og, jeg godt øh, Hvis jeg sidder derhjemme øh, Og ikke laver noget Altså jeg har prøvet, hvor jeg var derhjemme mm. Hvor jeg bare begynder lige pludselig bare trippe Og så siger jeg bare til Smeen Prøv at Jeg føler, at det er fuldstændig ja, ja, ja. nødvendigt Så jeg bare er herhjemme Jeg, ja. jeg, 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 skal, jeg skal ud ja, ja. Jeg skal lave et eller andet og så kommer jeg hjem flere timer efter og så har man bare udrettet alt muligt. Mm. Okay. Jeg, jeg gør det også det der hvis jeg bare hvis der er bare en uge og jeg tænker der er ikke noget på programmet så finder jeg 50 ting og så lige pludselig så er de næste på uger der er bare sådan fuck du har fundet på alt for meget lort til, <laughs> ja, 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 ja. til at du kan jonglere alle de der voldte, du har kastet op ikke? Jo. Men det, jeg tror også det er det der gør at man i hvert fald det er det der driver jeg, jeg er enormt drevet af at være kreativ og prøve at finde ud af okay hvad kunne jeg gøre her man kunne også gøre sådan der så, så jeg har enormt mange forskellige retninger jeg gerne vil og nogle gange så bliver jeg måske begrænset af tiden og skal måske også lære selv, så det er vigtigt for mig også at have nogen, der hjælper mig med at have en vis struktur på det. Altså jeg har også management på, som hjælper med at stå for alle samarbejdsaftalerne og skrive med dem og alt muligt lort. Det, det er jo ikke lave andet med end at holde styr på det. Så jeg... Det skal du ikke tage dig af. Nej, du skal tage dig af at være kreativ ja. og hygge dig, og spise mad og, ja, ja. og snakke med gode mennesker <laughs> og alt det der. Ja. ja. Ja, men alligevel synes jeg, at man kan komme frem til det der med, at man føler, at man, sådan, man burde gøre mere. Altså hvis, hvis, hvis der er for stort et hul, så sådan, okay, hvordan fylder jeg ud eller hvis jeg ikke synes, det rykker nok Eller et eller andet Så, så har jeg bare Krudt i røven Jeg så sådan en quote øh, På nettet øh, Hvor den siger at øh, Måske meget groft mm. men, øhm, Taber mm. Føler Eller taber De gør lidt mm. Men føler, at de har gjort nok mm. Vinder De gør noget hele tiden Og føler aldrig At de gør det nok Nej, ja. Den er eller, fed Det er sådan en football coach Der lige har set, præcis. Ja, ja, Jeg elsker ja, ja, også ja, det lort ja. Det sidder også ja, her <laughs> ja. Super det til mig ja, ja. Den var fed Jeg er helt enig um, men ja, det er jo en vild Kan du prøve sådan det der med at blive far som 19-årig? Det, det er jo... Altså, det virker som en fuldstændig... Nu er jeg blevet som... Hvad blev jeg? Som 31-årig. Ja. Bare der var det en uoverskuelig opgave. 19 år, mand! Shit, der er så mange ting, og man har krudt i røven og... Fuck, mand! Det var fandme også pres ja. altså, Det kunne jeg godt forestille mig. Det var presset. Uh, ikke, en, ikke den lykkeligste uh, periode i mit liv. Mm. Uh, hver, I hvert fald op til. Mm. Altså, inden... Æh, hvad hedder det, Føslen. ja, ja, ja. Æh, Mange øh, frustrerede stunder søvnløse netter, ja. og søvnløse øh, nætter, fordi jeg kunne ikke engang forsørge mig selv, jo. Mm. Altså, det var sådan noget med, når du kørte øh, kortet over i den lokale mm. shawarma, du krydsede bare fingre for yeah. at kortet godkendt, <laughs> <Yeah>. altså, <laughs> så jeg tænkte bare, okay, jeg fik jeg at vide, at jeg skulle betale de der penge og det er ligesom et par tusind, eller to tusinder? om og ja, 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 ja. jeg tænkte, fuck, jeg, altså, jeg, jeg, jeg brød sammen nogle gange, ja, ja, ja. Og jeg begyndte at græde, Og mm. altså, jeg var sådan der, hvad, hvad skal jeg gøre? Ja. Øhm, men øh, instinktivt, så, begyndte jeg bare at tage mig sammen mm. på en anden måde. Det er som om, at der er et eller andet, der er ud i mig, og jeg øh, øh, søgte hele tiden ud til andre på sociale mm. medier, musikere eller whatever. Min manager i dag øh, mm. havde jeg også et møde med dengang, hvor jeg sagde, lad os lave noget merchandise, jeg skal til at være far og sådan noget. Mm. Øh, og han var ikke engang min manager dengang, mm. så det var ret sjovt, at han så med at blive det. Men ja, øhm, jeg ja, prøvede at lave alt muligt, og øh, jeg skrev også rigtig mange øh, tekster. Ja. Om af, jeg kan huske en, okay. der er ni år gammel. Vil du høre den? Ja, lad os høre. Jeg føler mig ikke lykkelig, men man siger, at man ved, hvad lykken er, når man ser et stjerneskud, og ikke ved, hvad ens ønske er. Men når jeg ser den brændende stene, med mit ønske et mysterium. Udover at jeg vil forsvinde væk fra denne ene stund, bare en dag, en time, nej, et minut, og hallucinerer min skaber, der ser min rejse, den er slut for. Før himlen skal man gå igennem satans flammer, og opresumere mig selv med alle mine tanker. For hvad nu, hvis jeg en dag ikke kan forsørge min søn, og babymama står alene på grund af min sørgelige løn? Verden er korrupt, jeg håber Gud hører min bøn, at han ikke bliver ligesom mig, og ikke forfører sit søn. Fedt. Ja. Og den sidder der bare. Ja, ja, ja. det er sygt. Jeg kan huske, da jeg skrev den på mit værelse. Jeg boede stadig hos mine forældre mm. dengang, og alt det der. Ikke? Og det er sådan, det er bare en, et mm. udkast af så ja, meget. Der ja, var. Ja, ja. Men det gav mig, det har givet mig super meget øhm, motivation i ja, livet. Det er løbet. også en vild, altså det er, jeg siger det også til mine venner nu, er vi er jo alle sammen den alder, hvor det bare vælter ud med unger. Ikke? Altså det er helt vanvittigt, ikke? Som jeg bare. <laughs> så, men det er den der, den der overgang, man går fra, lige pludselig så man bare, man er bare Altså, man skal bare have ansvar. Vi altså, helt vejen rundt, ikke? Du ja. ved, du kan ikke bare fuck op. Nogle gange, hvis jeg bare... Hvis jeg har været i byen og kommer hjem, så bare sådan, hvad laver du dagen efter? Man? Det, er det det er værd? Og du ved, du skal være far, og fuck, og vi skal også huske madpakker. Og hvem handler robrød? Og det er bare... Fuck, det <laughs> er... Det basale ja, ting, der ja. bare pludselig bliver... Ja. Men, men der er lige pludselig bare så meget ansvar, og så er man også i en... Nu, jeg er også i en situation lige nu, hvor at... Man er blevet den voksne i begge veje. Det vil sige, overfor børnene er man blevet den voksne. Overfor sine forældre er man også sådan den... Altså, det er jeg i hvert fald, den der... Man skal være forstående over for dem, fordi nu er de ældre, og de gør også. Og børnene, de gør også. Så er det bare dig, der står med alle ansvaret. Fucking bare voksen. Altså, hvad fanden sker der? Det er da ikke så lang tid siden, du ved, den bare fik dakker af, det står her. Fuck, hvad skete der med tiden, mand? Man skal huske at bibeholde det der... Inner child, mm. øh, altså og stadig være... Jeg prøver i hvert fald også, også med, med, med mine sønner. Mm. Nu, kan jeg, jeg taler, nu kan jeg kun tale for min ene søn lige nu, fordi han er den eneste, der er stor. Mm. Der, jeg vil ikke køre den der standard øh, farrolle, mm. Fordi igen, farrolle. jeg synes mm. tit, det er en rolle. Mm. Så jeg vil gerne... Jeg har prøvet et forhold til ham, hvor vi sådan er venner. Mm. Han er min bedste ven, mm. men jeg er stadig autoritær på en måde, men det, vi, vi prøver ligesom at vibe og hænge ud sammen på en måde, der ikke er så far søn, mm. men mere bare sådan, vi er familie, og vi er... Jamen, jeg sammen. tror også, man starter også ud, det gør jeg, det gør vi i hvert fald også som forældre, man starter ud med det der med, man føler, at der er sådan et regelsæt, man skal overholde her, og, dang, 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 og lige pludselig finder man ud af, fuck det der. Altså, ja. Man starter med ingen iPad og kun spilboller, og han skal i hvert fald ud og lege hele tiden, indtil man finder ud af, hvor hører alle de der andre der, fuck dem. Vi ja. gør det på vores måde. Præcis. Fungerer det, er vi glade, så kører det bare. Ja. Altså, altså, min søn er super meget på tablets, mm. øhm, men jeg ser ikke et problem i det, fordi mm. at jeg kan se, hvad der er, han laver på de mm. tablets, og han er jo et super kreativt menneske. Altså, mm. Det er jo helt hjernedødt, hvad han laver. Han laver alt muligt. Designer tøj. Mm. Øh, laver videoer, redigerer billeder, ja. øh, prøver at lave musik. Så han bruger tabletten til en masse kreative ting. Det er ikke bare sidder ikke bare og bliver dum. Det er ikke bare Minecraft i 14 timer det vi på den nej, anden nej, side. Nej, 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 præcis. Han kunne også med på at spille nogle spil, ja, eller og se nogle reels eller et eller andet. Øhm, han må ikke have TikTok nemlig. Nå, okay. <laughs> øhm, men øh, ja, jeg synes godt det er okay. Øh, alle børn er forskellige. Ikke? Mm. Det er hans niche. Det er sådan, ligesom det der, det der, han er stærk. Så ja. der skal han bare lov til at udfolde sig. Men det er, jo, det er jo også det der med at give sit eget præg. Du har jo også en helt anden øh, verdensbillede og har oplevet noget andet, end jeg har oplevet. Og det er jo mm -hmm. bare det, man skal prøve bare at give det videre, man, man føler giver mening og har givet værdi til en selv. Det er i hvert fald det, jeg prøver. Hvad har givet værdi til mig? Fordi jeg er jo meget uenig med mange af mine venner med, hvordan de opdrager Men jeg ved også godt, at jeg skal bare lukke røven, for det er ikke, min, det er ikke mit bord, det der. Ja, det der. Men, men med mig selv, så har jeg da sådan, jeg synes, det her der giver mening, og så kører vi den vej. Er det rigtigt, at man vil gerne prøve at. Og påvirke dem, mm. og give dem en, sit eget. Mm. Som du siger, verdensbilledet, ja, ja, ja. men der skal også være headroom til, at de kan danne deres egne. Ja, ja. Øh, også fordi vi måske holdninger. begge to er kommet ud et sted, hvor det er sådan, altså, det er ikke sikkert den rigtige vej af øh, 10 år i skole hen til et universitet, og så sidder du i bank øh, resten af livet. Du ved, det kunne også være, at der var noget sjovt ved at prøve at lave musik, eller være kreativ på at lave videoer, eller prøve ja. at designe tøj. Der er, i, I dag er der jo tusind muligheder for at gå alle mulige forskellige veje. Ja, altså, I dag er det jo, er jo mulighederne jo meget, ja. meget større end, end hvad det var dengang. Ikke? No. Men, som jeg også siger, uddannelse, det føler jeg ikke er for alle mennesker. Mm. Jeg siger ikke, det er en dårlig ting. Og tværtimod, det er jo god ting. Jeg vil også have godt have en uddannelse, men jeg har ikke nogen mm -hmm. øhm, prøvet at tage. Øh, men jeg droppede ud lige en eksamen. Mm. Det er begyndt simpelthen at gå for godt med musikken lige der. Ja. Så det der med, at jeg skulle sidde der. hvorfor skulle jeg sidde derhjemme og forberede mig til en eksamen, når jeg kan spille på Crazy Daisy mm. i Jylland? <laughs> <laughs> Jamen for mig er det blevet sådan, så jeg læser faktisk mere nu, omkring ting, jeg synes er interessant, og mm. studerer ting, jeg synes er interessant, fordi mm. det har jeg fundet ud af, altså der gider jeg godt bruge otte timer en dag, Men på bare nørde. Selv studerende så? Ja, ja, jeg, jeg kan præcis. Sige. Jeg kunne forestille mig, for dig er det det samme med at finde ud af, okay, øh, hvordan sætter man... Øh, det bedste rim op, eller hvad, hvordan kører man den bedste topline line. whatever, du mm. ved ikke. Altså det der studerer du enormt meget, som er lidt ligesom at gå på musik, musikkonservatoriet, øh, eller whatever, du ved. Ja, ja. Det er bare på din måde, og det er bare lige præcis den niche, du synes er interessant. Præcis. Og det tror jeg virkelig er en mulighed, der kommer for mange unge, det der med at specialisere sig i noget, og så altså bare gå all in på og et den, eller andet. Og den bedste måde mm. faktisk at studere det på, det er jo faktisk at komme ud i marken. Mm. Altså du kan jo sidde og studere musik, Mm. i flere år, men hvis ikke at du er vant til at være ude i det, mm. altså så kan du være nok så dygtig, men så kan der være en anden en her, der ikke er lige så dygtig, men mm. som har nogle andre, øh, hvad hedder det? Hvad er det for et ord, jeg leder efter? Du, du kaster lige mig der på turen. Ja, jamen den, <laughs> øh, som har nogle andre. Øh, hvad, hvad fuck er det? Ideer det? eller øh, hvad kunne det være? Øh, Ja. Jamen hvorfor kan jeg? det er også lige det er nogle andre evner, ja, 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 altså det er jo ikke ja. det, jeg lidt efter, mm -hmm. men nogle andre øh, ja. ting, som der ligesom gør, at vedkommende kan få succes, selvom ja. at vedkommende måske ikke er lige så veluddannet eller lige så øh, klog på, på det. Mm. Nogle gange og, så, man... og, så, og så synes jeg også, det handler om det der med at, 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 at som du selv siger, at komme ud i marken, fordi for mig i hvert fald handler det, har det handlet lige så meget om at få en masse nejer til at blive dygtigere. Mm. Nogle gange så tror man, at man er den, altså du ved, det her det bliver en succes, og så bliver det ikke en succes, men man lærer så meget af, at det ikke er en succes, og så retter man lige ind, og så retter man lige ind, og lige pludselig så står man, du ved, og så spiller man bare fucking, uh, hvad hedder det, uh, Smuk ikke? Så tænker ja. man bare, hvor, altså hvor, det var slet ikke der, jeg var til at starte med, vel? Nej. Men, men der er sket så meget på den rejse, og nu forstår jeg gamet, og jeg ved, hvordan du ved, alle de der ting. Det lærer du ikke, hvis du ikke er ude og have jorden i munden. Nej, det er rigtigt. Der er ikke noget, der kommer nemt til nogen som helst. Og man skal igennem en masse nej, og man skal igennem en masse ja, ja. ups and downs. Ja. Hvordan finder I egentlig sammen, jer tre, for ud af kontrol? Øh, hvordan altså, finder I sammen? Altså, hvordan møder I hinanden? I studiet? Eller hvad mener du? Nej, nej, nej. nej, nej, nej. Altså, ikke, du ved, på en onsdag, hvordan mødes vi, men hvordan øh, opstår gruppen? Nå, hvordan den opstår? Ja, ja, ja. Øh, Jamen, øh, ja, den historie jeg har jeg jo fortalt et par gange. Så, ja, <laughs> øh, munken og Balken gik ja. på øh, malerskole sammen. Okay. Og de var sådan, drikker du bare? Ja, det gør Gør du? Ja, det gør du. Okay, super. Så blev det ligesom det. Og Balken, han øh, var, var, er producer, mm. lavede musik. Og Munken, hiphopper, rapper, og har lavet masser af musik mm. før i tiden også. Så de begyndte at lave noget musik sammen. Øh, Balken lavede techno, Munken begyndte at rappe på det. Og så lavede de en sang, der hedder Ud af Kontrol og så kaldte de sig ud af kontrol. Okay. Og i mellemtiden mens alt det her det er sket, mm. og jeg har, så har jeg levet mit liv uden mm. at kende dem, og der er jeg også begyndt at lave rap kombineret med techno. Mm. Sjovt nok, så nok, som er vi de eneste to nærmest, mm. der lavede ja. det i det her land, ikke? og øhm, en dag så lavede Balken et remix af en sang jeg har lavet sammen med to andre, en der hedder SP og en der hedder Water. Mm. Øhm, jeg kendte ikke Balken, men Balken kendte SP eller sådan. noget. Og så lavede han den her remix af den her sang. Og så hører jeg den, og så er jeg sådan, hvad fuck? Den er fed, den der. Det der, det er sindssygt beat, det der. Det, der, det er lige til klubberne, det skal jeg lave, det mm. der. Så jeg kontakter Balten. Uh, han vil ikke tage telefon med mig, han vil bare skrive. Mm. Han skrev, jeg ringer til ham, så ligger han på. Så skriver han, skriv. Hader at snakke. <laughs> han var sådan, okay, fedt bro, jamen 100%. Mm. Um, og så mødtes vi, og så vibede vi. Vi lavede et track. Mm. Næste gang lavede vi en EP. Og stille og roligt lærte jeg munken at kende. Begyndte at lære bandet. Og mm. kende, ude af kontrol. Tog med dem ud, når de optrådte. Øh, forstod hurtigt konceptet. Og så fandt jeg på en sang til dem, der hedder 3XK. Mm. Kavi <laughs> <laughs> og kokain og Og da Balken begyndte at lave beatet, så synes jeg, det var fucking nice. Jeg var sådan der, lad mig lige være med på den sang. Ja. Og han var sådan, selvfølgelig skal du da det. Og så var jeg med på sangen, og det blev så et hit ja. blandt fansene. Ja, Ikke ja. en charter, men vores øh, fans, vores lytter tog synes godt imod den her sang. Så jeg tog med ud på klubber og optrådte med sangen. Mm stille og roligt begyndte at, at tage form, ikke? Så ja, det var som om, de havde noget, jeg manglede. Ja, ja, ja. Og jeg havde noget, de manglede. Fedt. Og, og så, så eksploderede det bare. Så lige pludselig fik jeg et opkald fra Balken. Han er meget lige ud person. Ja. Skal du være med ud af kontrol, eller hvad? Så kan jeg godt snakke. <laughs> ja, det måtte jeg lige tænke over, men det blev selvfølgelig til et ja. Okay. Fedt. og nu er vi her. Ja, men det er sindssygt. Det er jo en... en altså, øhm, hvordan når man nogensinde til at tænke, altså igen, når man står der, 40.000 mennesker på Smukfest, tænker man, oplever vi det her igen? Kan det blive større? Altså har du nu haft de der momenter, hvor du tænker, jeg ved godt, man hele tiden tænker, og man vil hele tiden presse det ud, men har du nogensinde bagefter, hvor man bare tænker, what, hvor var det her? Altså ekstremt. Ja, yeah, ja, yeah. det kom, men du kommer, når du man skal sove. Okay. Fordi jeg når ikke at, jeg når ikke at absorbere det. Mm -mm. Og, og, altså du ved, det er bare sådan... Man er bare i gang. Når jeg tænker på øh, at stå på scenen foran 30, 50, 20, 000 mennesker, var, jeg kan næsten ikke huske det. Mm -hmm. altså, det er sådan, der, der, der sker så meget, ja. og det er så vildt. Og øhm, jeg er som regel aldrig påvirket, når vi optræder. Mm -hmm. så det er sådan, det får at jeg kan være skarp og ja. være ligesom i... Drikker, lidt, lidt, ja. whatever, du godt drikke lidt, Du rolig, men ikke noget sådan voldsomt. Jeg vil gerne kunne være i... Fokus, ja, ja. og ligesom have helt styr på, hvad der, er, der sker. Og hvad, der også, jeg taler tit mellem nogle af sangene og sådan mm -hmm. noget til publikum, og der vil jeg gerne have helt styr på. Ja, en stor snøvle og sådan noget. Der. Ja, lige ja. præcis. Og selvom jeg er et, i, i den tilstand, så kan jeg næsten ikke huske noget af det. Mm. Altså Det går så stærkt. Jeg showed Tivoli, var et af de fantastiske oplevelser, Balken frid også til sin kone der og sådan okay. noget. Ikke? Men jeg kan jo huske brøkdel af det. Ja. Smukfest, fest, brøkdel. Vi har optrådt trådt på øh, bøgescenen, det var så kun én sang. Mm. Altså ja, det der hiphop, øh, ja. Ja, dødt. Men jeg kunne ikke se publikum. Nej, nej. Og jeg kan ikke, altså... Men det, når du så ligger og skal sove, så... Mum, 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 ja, ja, mum, ja, ja, Ja. ja. Mum, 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 mum. ja. Det kunne jeg godt forestille mig. Og det, jeg får det også svært ved at sove i de scenarier der, hvor der er sket så meget på en dag, hvor man bare indtrykkende, de vælter bare ind. Okay, ja. griner, ser du det? Altså igen, altså, er det, sådan, det er tit optaget. Er det ikke optaget sådan noget smukfest? Er det ikke optaget et eller andet sted, hvor man kan jo, se det? Jo, Er det ikke meget sindssygt at se? Altså sådan, ser I det selv? Ja. Eller er det sådan, vi har gjort det, du ved, nu skal ikke bede mere om det? Så Jeg da selvfølgelig gerne se det, mm. men jeg tjekker ikke op på det. Ja, men hvis jeg ser, det kommet ud, så er det sådan, at det skal jeg da lige se. Ja, ja, ja. Øh, men ellers er jeg egentlig ret dårlig til at tjekke op på vores mm. egen ting og se, hvad er der. Øh... Udover her for lidt tid siden, der sad jeg lige pludselig og søgte på Google og ja. fandt frem til mig selv. Og fandt et interview af mig selv fra 10 år siden ja. og sådan noget helt cringe nærmest at sidde og kigge på. Øh, men også fedt. Og ja. høre, fordi at shit man, at min, mit mindset dengang, der er så mange punkter, hvor det er stadig bare det samme. Ja. I dag, der var, jeg var virkelig determined på, at det her, det skal bare lykkes. Ja, ja, ja. Fedt. Så det er jo det, man skal. Man skal holde modet oppe. Og selv de dage, hvor at man måske indenstændig ikke selv tror på det, mm. så skal man blive ved med at sige til sig selv, at man tror på det. Ja. Og hellere at sige til sig selv, altså du kan spørge dig selv, hvad vil du helst? Vil du være ham, der siger ja, jeg kunne godt, hvis jeg havde gjort mm. sådan og sådan og sådan. Eller vil du rent faktisk gøre det, og så sige til sig selv, jeg gjorde mit bedste, ja. og, det er her, og det her det er, hvad det er blevet til. Ja. Uanset hvad for en mængde af succes, det har været. Ja, ja, ja. Det var sjovt, fordi jeg snakkede med Umut forleden, og han sagde også det der, præcis det samme. Han, sagde, han snakkede med en kollega, og de var sådan enige om, at de vil hellere du ved, have en gæld på 12 millioner, når de bliver 50, og bare have fucking levet den. Altså, du ved, øh, alt det, de sagde, de ville gøre, prøve at have gjort det. Mm -hmm. Æ, I stedet for at, du ved, have en okay bog, og så bare have siddet i bankjobbet på resten af, du her. ved, ikke bare, og så lade være og ud, og det er jo også det, der sker, altså, jeg forestiller mig, måske på din rejse har du oplevet, måske noget af det samme, som jeg oplevede på min, der var mange, der ikke troede på det i starten. Altså med mig, det var sådan min kammerat, var sådan, hvad fuck er du laver? Så spiser kebabboks ud i bilen, hvad fuck snakker du I om? Kan, jeg imagine. <laughs> ja. Også, det er sådan, hvad på den der teenage-app der? Hvad fuck har du tænkt dig, ikke? Ja. Og så lige pludselig var der sket der bare sådan et eller andet, hvor det bare var sådan, Men TikTok hvad er super undervurderet. Fuck, sker der? På, ja. på, Skanderborg for eksempel, der var vi med nogen, som ikke har været med før, så de bare sådan, vi, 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 vi kan jo ikke stå her. Altså du kan, de, vi kan jo ikke stå nogen steder, og så kommer folk over, og vi har taget billeder og sådan noget, ikke? Mm. Øh, og hvordan, hvordan har du det med det? Altså, jeg ved godt, jeg, har, jeg, siger altid, det er enormt flatterende, at folk elsker det, man laver. Mm. Nogle gange er det også bare overvældende, og ikke kunne, altså sådan, folk kigger efter en, og sådan hele tiden, synes jeg, er overvældende. Ja. Har du det også sådan, eller hvordan fungerer det? Jeg føler egentlig, at jeg er sådan i meget send okay. på en eller anden måde. Altså, som sagt, øh, succesen for ude af kontrol, men også for mit eget mm. vedkommende, kommet i bryg, ja. stille og roligt. Og det startede med, at jeg blev lokalkendt. Mm. Vi kunne ikke tage til de lokale by night og sådan noget, uden at mine venner syntes, det var fucking irriterende, at jeg skulle stå og tage billeder og sådan noget. Ja, ja, ja. Og det er jo alligevel også over, det var jo 10 år siden. Mm. Og siden da har det jo bare udviklet sig mere og, mere og mere og mere. Og der har jeg bare fundet min plads i det. Altså jeg er sådan, som du siger, flatterende. Det er, det er en kæmpe anerkendelse mm. af det, som man laver. Og jeg er vant til det. Og Vel, jeg tror aldrig, jeg har sagt nej til at få taget et billede mm. Måske i, i, i store mængder mm. Jeg har gået forbi nogen, der vil have et billede Men jeg har aldrig decideret mm. kigget ind i øjnene Og sagt nej mm -mm. Jo, det har jeg For sjov mm. Må I ikke få et billede? Så siger jeg nej Eller så siger jeg øh, Jo, har du en 20? <laughs> Ja, jeg elsker ja, at se ja, folks det... reaktion, de får den der, lige for dem lidt, du ved, de ja, får den der, ja, ja. og så det er det gas, og så kommer ja, ja. forældre. Sådan, det, det elsker Kammer. de vel endnu mere, synes jeg, at ja. ja, jeg, jeg har røg på dem. Det kunne jeg sagtens se. Ja. Men nej, jeg, jeg, jeg synes det er, jeg, jeg, jeg synes ikke, jeg synes, jeg synes, det er meget nemt. Hvis man tager det med, med et smil, god mm. energi, mm. så er det også overstået hurtigere. Ja. Ikke fordi det skal overstås, men altså, så, så kommer man bare igennem det ja. nemmere, ja. frem for at være sådan, ej, i dag jeg har jeg en dårlig dag, ja, ja, eller... Ja. Sådan, jeg tror bare mere for mig, at det nogle gange kan det virke overvældende at være ude, og det er ikke sikkert, at de kommer hen, men jeg kan bare mærke, alle snakker. Og du ved, mm. så kan jeg blive meget selvbevidst. Okay, hvad fuck har jeg på at tøj? Okay, altså du ved, jeg kan sagtens bare daske ned i sådan et par birkenstok og joggingbukser ned og handle. Ja. Det skal du også. Ja, ja, men så lige pludselig, du ved, så kan man godt sådan tænke, okay, fuck, jeg ser kras ud. Jeg håber ikke, de kommer over og får taget billede, selvom, altså, uh. det er Forstår du, hvad jeg mener? Ja, jeg, altså, jeg kan godt føle dig. Jeg kan godt mm. føle dig. Den del, den har jeg også godt mm. kunne lide, og sådan påtag mig, og så kan jeg sådan, okay, jeg så okay, bare joggingsæt på, øhm, og bare, du ved, slasket mm. bare sådan der, tæller, og jeg er jo også et menneske, ja, ja. og folk no, skal bare no. se mig sådan, og hvis de vil have et billede med mig, når jeg er sådan, så er det bare mm. det. Altså, det er sådan, øhm, ja, jeg vil ikke gå efter den der norm, at man hele tiden skal være skarp, når man bliver set, eller, øh, men jeg kan godt forstå, at, ja. at, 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 du, at man får de tanker, og det, det er jo meget naturligt, det er jo ja, jeg jo engang også haft, ja. Men jeg har bare affundet mig med det, og det er bare sådan, it is what it is. Ja, ja, ja. Altså, det er også bare, at jeg kommer til, du ved, op i mit hoved, du ved, okay, fuck, har jeg en herre busser kørende, eller du ved, <laughs> et salat med til, altså sådan, som bare altså, ser helt fucked ud, ikke? Men det ville være fucking griner, hvis ja, du havde. Ja, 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 ja. Det, altså, det ville det Fordi de det, er, det, er jo se. sket for os alle sammen, nu. Ja, så hvis du, hvis du får taget billeder der er med nogle gutter, du bare står... Mm. Og så er der bare salat i, ja, ja. Jamen, mest griner kommentar vil være, han har nok lige lavet et eller andet ja, ja. challenge. Eller sådan, du. <laughs> ja, det kan jeg sagtens ja. Det er rigtigt. Hvordan, er der nogen, som er... Det er der vel. Når man når en vidt succes og når ud til så mange mennesker, er der nogen, der bliver sådan negativ omkring det, I laver? Altså, der er hardcore-fans, som følger. Er der mm. så nogen, der siger, at oh, kæft, de er også... Hardcore-haters? Ja, noget? ja. Er der det? det er der, de er der sikkert. Mm. Det er ikke noget, jeg mærker. Nej, nej. Det er der øh, energi på. Der er virkelig ikke mange dårlige kommentarer. Mm. Øhm, men selvfølgelig er, er der lidt. Mm. Ud af 100, så er der en, ikke? Ja, ja, ja. Øh, men jeg ligger ikke jeg lægger ikke mærke nej, til det nej. Altså, da jeg startede med rap ja. øh, Jorkim, 15 år 14 år gammel på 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 værelset på mm. jeres overvælts der lagde en ny sang ud øh, hver uge øh, på ingen måde gennemført eller noget mm. som helst fucking lort men det var bare mig der det var min expression du, mm. jeg udtrykker mig og lagde sangen ud og der havde jeg jo flere dislikes end jeg ja. likes og flere hate kommentarer og da ja. jeg gik på gangen i skolen og sådan noget folk skulle des min musik eller ja, ja, ja. sige jeg burde bare stoppe eller det er fucking lort og alt det der men øh, det er sundt, vi har brug ja. for det der, fordi det er sådan verden er, ja. Så man har brug for at komme igennem alt det der. Ja, ja, ja. Nu føler jeg bare, at jeg, jeg møder, jeg møder kun kærlighed. Ja. Altså, og hvis jeg møder noget nogle bad vibes, negativ energi, emotional wall. Okay, det er emotional bare, vi wall. Ses. Der, der er ikke så meget. Nej. Så hvis man var, hvis man er 15 år og tænker, at man gerne vil karrieren den vej der, hvad, hvad, hvis du skulle give nogle fif, hvad skulle man så gøre? Don't fucking do it. Okay. <laughs> nej, nej, nej. Det er mit felt. Det er nej. mit felt, det er. Der er kun plads til mig. <laughs> ja. Nej. Øh, er du 15 år gammel, og du virkelig gerne vil det, så ja. Øh, yeah. Keep that winner mentality. Mm. Altså, du vil sige til dig selv, du kan gøre det, mm. men også tage dig selv seriøst. Lad tror, at tro, at det bare kommer til dig. Vil du udgive en sang hver uge? Hvis, altså, ligesom du gjorde? Nej. Du, nej. Nej, nej, det vil jeg ikke. Tid mig en anden okay. dengang, end hvad den er nu. Okay. Først og fremmest. Men jeg har også udgivet super meget musik. Eller vil jeg det? Jeg ved det ikke. Altså fordi, Så bare sådan, du ved, jeg har udgivet bare 30 sekunder på TikTok-bank hver uge. Se, det er noget ja, andet. Ja. TikTok, der har vi i dag, og mm. der, kan man, der, der kan man hurtigt bruge sin platform til at få en fornemmelse af, hvad er det, folk kan lide, hvad mm. er det, din de niche vil have, og sådan nogle ting. Ikke? Mm. Og det synes jeg også er super fedt. Jeg smider en masse sange ud hver uge og alle de her ting, og det har jo... På den ene måde har det bidt mig i røven, fordi mm. at jeg føler, at jeg aldrig fik lov til at skabe min lyd, fordi mm. at jeg bare lavede i Øst og Vest, mm, mm. og ikke tænkte mig om at bare droppe sange. Mm. Og der var der super mange, der fik det indtryk af, kæft, hvor er ham der bare whack. Mm. Han føler virkelig selv, at han er den bedste. Jeg smiler, mm. men jeg lyder lort. Og, mm. øh, og så er der andre, der tænker, han ham der han prøver sgu. Mm. Hvor er det fedt. Jeg kunde en, der skrev til mig dengang, fedt, at du kommer ud med en sang ny hver mm. uge. Det bliver bedre og bedre. Keep it up. Ja. Altså, det er jo sådan, så på den måde har det været meget godt, fordi der er jo folk, der har fulgt med i min rejse i, i, i over et årti. Så ja. det er jo på den måde ja, ja, ja. fantastisk, ikke? Men alligevel er jeg så også lidt fan af, at hvis du er en artist, og du ikke helt har fundet din lyd, og du ikke ved, hvad det er, du vil, jamen, så er det måske bedst at have den der trang til, at, mm. at verden skal se dig. Der skal du lige gemme lidt. Mm forbedre dig, sådan så at når man søger på dit navn en dag, så kan man ikke finde, så har man ikke noget på dig. Mm, mm, mm. Så er alt bare gennemført fra start til slut. Det synes jeg er et smukt okay. Jeg kan faktisk meget måde. godt lide den anden vej. Jeg har jo lavet, jeg har prøvet inden det her, har jeg prøvet 12 år at lave alle mulige forskellige virksomheder og alt muligt andet. Og jeg starter ud på TikTok Både på engelsk og med noget video og sådan noget. Og det er virkelig dårligt. Men jeg synes, der er et eller andet smukt i, at jeg kan, øh, folk kan gå tilbage og se, prøv at se, hvor elendigt men det er. Der også. Det er. Det er. Det er og det er så der prøv at også. se, hvor vild en udvikling. Altså, hvad det kunne blive til. Så selvfølgelig starter vi alle sammen ud med at være fucking lort. Ja. Altså, det, det er vi bare. Det er vi. Men, men det er fedt at... Jeg er en jude, jeg beslutter mig for, at jeg fucking bare lave 4-5 videoer hver eneste dag, og så kører jeg bare, så prøver jeg bare at se, hvad det kan, og så er det bare af uh, Og det er jo det samme her, hvis man er 15 år, og ikke aner, hvad sin lyd er, så er der kun én vej frem, jo, det er bare at gribe den, og så der, må man bare prøve, hvad og, fuck er min lyd? Og, og er, du, er, du, er du 14, 15, mm. 16 år, prøv at høre, du har ikke andet end tid mm -mm. i livet lige Nå. der. Altså, enjoy it, og mm. bare fucking gå efter det, mm. altså er der nogle ting så i den periode der, inden det sådan stikker af, hvor du tænker, hvis jeg kunne kigge tilbage, jeg ved, det er sådan en balance for mig, jeg kender næsten allerede svaret for mig selv, men er der nogle ting, man vil have undgået for? Man vil ikke have undgået noget, fordi det har lært en alting, men alligevel er der sådan en eller anden ting, hvor du tænker, okay, det her vil jeg gerne lige have vidst -agtigt. Altså, hvad med sådan noget, hvordan bliver man signet? Hvordan fuck bliver man signet? Altså, hvordan, hvordan, vil du gribe det af, hvis du er 15 år og, vil gerne... Kom på et eller andet label eller noget? For lige at svare på det første spørgsmål. Ja, jeg, jeg kører bare. Det. Jamen, det er fedt, det er fedt. Jamen, jeg svarer på begge to. Første spørgsmål. Nej. Mm. Jeg vil ikke. Nej, fordi at jeg har været igennem den der creepy, eller mm. den der, hvad hedder det? Øh, den der manager mm. der, der låter guld og grønne skove, og så får du det ikke. Mm. Det er godt, Joachim. Du lærer det. Der er ja. ikke, du, du kan ikke regne med folk på den mm. måde. Har været igennem øh, artister, samarbejder, som der viser sig at være totalt, der bare havde deres egen agenda, eller... Øhm, man har været Jamen altså Alt muligt Der er ikke noget Negativt Jeg har oplevet Jeg vil ønske har været uden, For det har lært dig noget Det har lært mig noget mm. Og det har gjort mig lige præcis Til den jeg er i dag Og ja. jeg er helt tilfreds med ja. Hvor jeg er Og hvem jeg er Og hvad jeg står for ja. så, så nej mm. Det vil jeg ikke Man skal tage det Det handler om at være Prøve at være optimistisk Og prøve at se selvom det kan være svært Så prøve at se lyset mm. I det her mørke Altså hvad er det Hvorfor er det det her Det sker for mm. dig Og hvad er det man kan lære af det. Ja. Øh, og virkelig tro på, at alting sker en grund. Og så, ja, hvis jeg må tilføje til den, så synes jeg også, det er interessant at, at se på, hvad er alternativet. Mm -hmm. hvis, man, hvis, man, virkelig tænker, okay, jeg går all in, og så er man bange for at gøre det, så prøv at kigge på, hvad er alternativet. Hvad er det værste, der kan ske, hvis det ikke lykkes? Jamen, så, så, skal du tilbage og have et almindeligt job. Og hvad er det bedste, der kan ske, hvis du ikke gør det? Så skal du have et almindeligt job. Du ved, så det er bare fucking prøv at fyre den af. Se, det. om det kan noget. Okay, nå det kan godt være. Lad os sige, det, går helt galt, og du ender på en gæld, men på en mild, eller sådan noget der. Det kan godt være, at du kan banke den af på en eller anden måde alligevel, eller gøre noget ekstra, men du har fucking prøvet. Du har sagt ja. til dig selv, du har prøvet. Selvfølgelig skal mm. man ikke hovedløst kaste nej, sig ud nej. i et eller andet projekt og skylde en million <laughs> øh, i første omgang, men mm. hvis, man, hvis man... Men ja, ja. ja jeg forstår øh, og, og at kaste sig ud i det, man virkelig brænder mm. for. Også selvom at det ikke lige tegner godt til at starte mm. med, kan også være en god måde at få sorteret ud i, hvem der er dine venner, og hvem der ikke er. Mm. ja Altså... Der får du hurtigt se, hvem er det, der støtter dig? Mm. Og hvem er det, der du ja, kan mærke det. Hvem er ja, det, der, der, der griner bag din ryg? og Hvem mm. er det, der vil tage dig? Hvem vil krydse landet med dig mm. for at, at se dig udføre din drøm, Og hvem vil egentlig bare gerne være der, hvis det rammer? Mm. Mm. Ja. Har det været en fordel, synes du, at være tre? Altså nu i tre, jeg kunne forestille mig, at der er mange oplevelser, som man bearbejder sammen, når man er tre fremme. For hvis jeg man kun havde været soloartist. Mm. Var ikke det, han? Jo, jo, jeg er glad for, at vi, vi er tre, og vi er, vi er jo faktisk, vi er jo vi er, vi er fire, vi er fem, vi er, vi er et hold. Okay, det. ja, ja, ja. Men, men vi er jo, vi er, jo, vi er tre I gutter, er tre. primært ud af kontrol, mm. bandet os og vores rejse mm. startede sammen, vi tre mm. gutter, der er ikke så meget der. Og det er jeg jo glad for. Altså, mine, mit, mit eget billede af mig selv var, at jeg skulle være soloartist. Mm. Øhm, så det der med, at jeg skulle være med i et band det var sådan, det skulle jeg lige sådan... Mm. Men det viser sig jo at bare være det det bedste, ja. uh, som du siger, vi kan dele oplevelserne sammen, vi uh, kan tale sammen, vi uh, vi går igennem alt det her mm. sammen uh, og kan hive hinanden i ørerne mm. også. Det er også nemmere at forestille mig lidt, lidt lidt det du sagde før, det der med at man får skilt ud. Jeg forestiller mig også på rejsen kan der også komme mange sån uh, eller sådan folk der prøver at lige at uh, du ved. Uh, Suge lidt af succesen Men det er måske nemmere Hvis man er tre til at lure Hvor er slangerne hen Bum væk med dem Det er ikke Hvor det er måske For sig selv Kunne jeg godt forestille mig At det er svært at stå der helt alene Og ja. Nå, det er da dejligt Du kommer og hjælper Og du ved lige pludselig Okay du Helt tiden har penge Og hvad fuck er det du laver Og ja, altså, jeg har betalt ja, for dig ja, selv aktiet, ja, ja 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 Præcis ja. Ja, det er rigtigt mm. Det er rigtigt Ja Fedt øhm. Hvad var det vil jeg ville sige mere mm. Er Jeg har tænkt om Vi har været inde på meget af det jo du er god til at snakke og det kører bare. Det er du også. Men det er, men det er når man hygger jo, <laughs> ja, så taler ja, ja, man bare. Ja, ja, ja. Men det er også fordi, jeg synes, jeg vil gerne have, at det ikke blev, altså som vi snakker om til at starte med, at det ikke bare blev sådan en den samme fortælling af, hvem du var. Og det bare var, du ved, øh, nu er det bare kokain og fuld skrue. Jeg synes, mm. det er interessant at få lagt lag på. Du sagde noget, du sagde selv. Øh, jeg sagde. Øh, min primære målgruppe er mænd i alderen 20 til 40, så siger, Åh, der er masser at snakke om. Også lige få lavet hår og ding og Ja, det, andet det er der. rigtigt, fordi at jeg, det gik op for mig. Jeg lavede den her TikTok, jeg du har mm. set den. Jeg lavede en TikTok-video, hvor at jeg filmer mig selv, mm. hvor jeg bare siger, jeg... Jo, det så det godt. Ja, og den fik jo jeg ved ikke, 3 eller 400-300.000 visninger mm. eller et eller andet, mm. og gik øh, viralt, og folk øh, synes, det var det fedeste. Mm. Det havde jeg slet ikke set komme. Nej. Jo, jeg havde da nok set komme, at nogen Jeg ved, jeg, ved, jeg har mine støtter derude, mm. der vil støtte mig i det og sådan noget, men det spredte sig jo lige pludselig til, at folk stopper mig på gaden og siger, må jeg lige se? Ej, hvor er det blevet godt, og mm. du har god energi igen hele ja, en året. Ja, ja, og jeg er sådan, hey, ja. man, og, du, og du har også lige fået lavet. Mm, fuck hvor mm. fedt. Og folk skriver til mig, at de synes, det er mega fedt, at jeg øh, er stået frem med mm. det her, og, øh, fordi at det er sådan lidt tabuagtigt. Ja, og, og, og det kan, jeg, kan godt, jeg ved, det er tabu, men for mig er det fuldstændig uforståeligt, hvorfor det er tabu, fordi det er bare sådan, det, ja. it's nature, it's ja, happening. Ja. Du ved, vi får det fikset, det, det er normalt. Ja. Øh, jeg synes ikke, du skal fikse det, men hvis du har brug for at fikse mm. det, så, så gør det. Øh, altså, jeg synes jo, du er lige prøvet at sige. Mm. Synes alligevel? Ja, ja, altså, ja, ja. Ved, det er jo sådan, vi er alligevel ja, ja. kun en snart fire måneder inde. i, ja. i, uh, ja, i forløbet, ikke? Altså, det er jo det... Det er jeg glad for, og jeg ja. lavede jo videoen primært for mig selv. Mm. Igen, det der med at være øh, et øh, offentligt ansigt, og så tænkte jeg sådan, åh uh, altså... Ja, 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 nu skal de ikke se. Nu skal et, de ikke se nej, mig, nej. og jeg var sådan der, og i dag kom vi til Københavns Lufthavn. Så tog jeg hætte på mm. over og gik ud af lufthavnen. Og da jeg efter lavede TikTok-videoen, så var der en, der skrev i kommentarfeltet, jeg synes også, det var ærgerligt, at jeg så dig dække med hætte gennem lufthavnen. Mm. Du, hvad jeg mener? Ja, ja, ja. Så jeg tænkte, okay, ja. sygt nok, jamen... Det er bare bedst bare at stå frem i det. Jeg gjorde det mest for mig selv, sådan, så jeg mm. kunne være i det. Men det viser at folk har skrevet til mig, at det har givet dem mod til at mm. gøre det samme og ja, ja, ja. alt muligt. Så. Men det er også, synes jeg, der er kommet en. En, med, med TikTok faktisk er der kommet en udvikling i at folk ved at træt af det der polerede Instagram liv hvor alle bare fucking øh, muller og øh, spiser kaviar og løber maraton. <laughs> jeg, jeg mener ja. altså til, til at det er meget federe at være fucking ægte og sårbar og og bare vise den rå side af hvad det er fordi at så mange unge mennesker fucking går ned med klappen fordi de tror at alle andre bare har et liv, som bare er fucking fedt. Ja. Altså, det hele er bare fantastisk kus lige derovre, men det er det men ikke. God, altså. det, det, alle har problemer. Alle har, Jeg delte på et tidspunkt også en historie omkring, øh, at da, da vi skulle være forældre i forhold til det her med, at øh, jeg skulle øh, ligge sædprøve, og at, hvad hedder sådan noget? Inseminering og alt det der. Altså, der er så mange, som reagerer positivt på, at man. Øh, ikke sætter sig selv på den her perfekte pedestal ja. i, at hold kæft, jeg er da bare for fed, I skal... Og det ved du, hvad det jeg så også synes, det er? Det er også nemmere at være i det. Det, det er nemmere meget, at bare være... Hey, det er bare mig. Meget nemmere. Altså, ikke? Det er det. Og det er bare bedre. Ja. Altså, øh, og ja. som rollemodel for så mange mennesker er det federe at tage den ned og sige, hey, jeg er bare... Jeg chiller bare. Ja. Jeg er bare Joachim. Jeg har talt med... Øh, jeg elsker nogle gange, når jeg møder sådan... Møder et eller andet, lad os sige, et eller andet good, ikke? Mm. Og... Jeg kan se, at han har det sådan ret vildt. Han vil måske lidt julet på det. Mm. Ja, han har det ret vildt over at møde mig. Mm. Og jeg står og taler med ham, og det kan være at jeg lige spørger ind til nogle ting, og vi mm. står og taler og jo mere jorden jeg er, og vi har en samtale, mm. jo mere vildt for han det. Ja, ja. Altså, ja, ja, fordi ja, ja. at det er sådan hvorfor, wow, hvordan du, du får tage, bare taget billedet og du snakker bare med mm. mig sådan noget. Sådan. Ja, altså hvis ja, ja. der er nogen, jeg skal snakke med, så er det sgu da dig. Ja, ja. Du lytter til mit shit, altså. Ja. ja, ja. Vil du være? Jeg tror faktisk, at øh, vi har været hele turen rundt. Jeg synes i hvert fald, det har været røv interessant at have dig med. Jamen, jeg er glad for, at du vil have mig med. Jeg synes, det var pisse godt. Så jeg vil bare sige tak, og yes. at du vil komme. Skal jeg lige udnytte muligheden for at lige lave noget promo, Alt, alt det, du vil. Ude kontrol. af kontrol. 23. februar. Bedre sent end aldrig. Album. Vi har en single før det, der hedder Sud. Vi har en serie til vores YouTube. Jeg kommer ud med mit eget projekt. Arbejder på en masse fede ting. Hold øje med det. Og så ses vi derude. Oliefugtig. Der er fucking jern i det kan jeg høre. Det kan jeg høre. Der er fucking høre. jern i Fedt.